Så er jeg gået udenfor og taget billeder af vores hø, der har slået en due. Meget interessant. Den har sådan svint hele min have til, men skidt være med det. Det er flot. Den er meget koncentreret om at få noget at spise. Og den ser man næsten ikke. Men nu er den da snart smidt min have godt og grundigt til, synes jeg. Nu kan jeg ikke holde kameraet mere her. Jeg står i en dum stilling op på en sten, så jeg vil slutte herfra. Jeg håber, jeg har fået nogle billeder, man kan se. Stor oplevelse.